Jeg har prøvet at lave nogle af de her poetiske kander og kopper med blomster, der er sat på. Og en dag der fik jeg så faktisk nogle blomster til års. Og jeg prøvede bare at gemme dem og brænde dem med. Og så tænkte jeg, så kunne jeg bruge dem som spillebrikker til børnene. Da jeg tog dem ud af ovnen, så opdagede jeg, at de faktisk ikke var særlig tunge. Og så tænkte jeg, måske kunne jeg faktisk bruge dem til knapper, hvis jeg lavede huller i dem. Selvfølgelig ikke lige dem her, men nogle jeg lavede magen til. I mit værksted, der bruger jeg bare sådan nogle forme her til at trykke leret ned i. Det er sådan nogle til kager, tror jeg. Jeg har købt de fleste af mine ved CC Hobby. De var ret billige. Jeg får ikke noget fra CC Hobby. Men jeg trykker ler ned i, og lister dem ud af formene igen. Og så har jeg de fine små blomster. Det er jo ikke knapper endnu. Så tager jeg sådan en grillpind, og så prikker jeg huller fra begge sider. Og det er egentlig bare for, at de skal ikke have sådan nogle krater. Og det ler, der sådan ligesom stikker lidt ud på bagsiden, det skal jeg lige af med en kniv. Sådan så jeg får en fin glat flade og stikker lige grillpinden i igen. Så har jeg en fin knap. Ganske blød, men det bliver til en fin knap. Når de så er forglødet, så tager jeg dem og sætter dem igen på grillpind, og jeg sætter simpelthen en grillpind i hver hul. Dels for, at jeg har styr på, at de står godt, og dels fordi, at jeg slipper for, at der kommer glasur ned i hullerne. Jeg har glaseret dem her med noget penselglasur. Jeg ved ikke, man kunne sikkert også have dyppet dem, men jeg har valgt noget penselglasur. Og jeg maler dem i forskellige farver. Det er Maiko-glasuren, jeg har her, Gloss-serien. Jeg ved ikke, det kunne sikkert være alle mulige andre. Men det er så lige den, jeg har lige nu. Jeg bruger tit de lyse farver først, fordi så kan jeg... hvis jeg skyller i det samme vand, så får jeg ikke forurenet så meget. Der er også, man kan også have en pensel på hver. Nu speeder jeg lige lidt op, for at det ikke skal tage for lang tid. Og jeg klipper også lidt ud af det. Maiko-serien er jo let at arbejde med, men jeg kan også godt synes, at den bliver lige rigeligt ensfarvet nok. Så når jeg nu har givet det sidste her, med gloss, altså Maiko Gloss er jeg, det er rigtig ensfarvet, de andre er ikke. Så tager jeg noget deco color, noget pottery deco color. Jeg har købt den der ved Anlaglas. Man kan købe dem alle mulige steder. Og så giver jeg sådan ligesom lidt farvetoner ovenpå, der så kan give lidt ekstra spil. Sådan så er det, blomsterne måske bliver lidt mere livagtige. Og det er bare lidt hister her. Det er jo ikke sådan, jeg maler helt, men ligesom så årene kommer til at træde lidt frem, eller fordybningerne, eller hvad jeg lige sådan føler for. Og så er jeg ved at være færdig med at give dem. Så kommer de i ovnen, og de ser jo lidt kedelige ud endnu. Men de bliver heldigvis gode. Når de kommer ud af ovnen, så ser de sådan ud. Og man kan godt se, at der er alle forskellige farver på nogle af dem. Og når de kommer ud i lyset, så er de endnu bedre. Jeg glæder mig til at få dem syet på noget.